Hej Jelle, så nu spiller vi Tænk, hvis jeg sidder på morgenen. Husk, når jeg er færdig med det, du har en link nedenunder, så vi kan spille sammen. Ja, det lyder som... Ej, det lyder så dejligt. En rigtig godt stykke. Ja, nu vi har en træning sammen. Vi altid starter med venstre hånd, ja? Så du kan kun fokusere på venstre hånd. Så vi går op og ned. Ja, nu fokusere på hvordan jeg bevæger min hånd. Kan du se, jeg går rundt op. Ja, skal vi gøre det sammen 3 gange. 1, 2, 3, 4. Sig godt ud. Jeg prøver igen. 1, 2, 3, 4. Fantastisk. Nu vi tager højre hånd. Jeg er helt sikker. Du har det rigtig, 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 rigtig godt med det. Vi tager venstre hånd, højre hånd, undskyld. Er I klar? Ja, nu vi spiller det igen sammen. 1, 2, 3. Ja, nu vi gør det igen, og du skal først kigge på min håndled. Og lige her, ja? For vi starter en ny sætning. En ny linje, så hver gang vi har en ny linje, vi skal gå op og ned. For det giver mening med musikken. Med musikken. Så kunne... Så det lyder lidt som vi trækker vejret. Ja. Så. Og igen. Ja. Nu, vi gør det samme med begge hænder. Ja, undskyld for det. Anden sætning. Vi starter med venstre hånd. Vi gør det 3 gange. Første note. 1, 2, 3, 4. Ja. Vi gør det igen, men du kan kun høre, hvordan jeg er færdig med det. 1, 2, 3, 4. Ja, meget kort. 1, 2, 3, 4. Jeg spiller det igen. 1, 2, 3, 4. Ja. Nu vi spiller sammen. Er du klar? Lad os gå. 1, 2, 3, 4. Rigtig godt. Nu vi tager melodien. Vi starter på si, ja. Jeg først spiller for dig. Ja.
Nu efter fire, vi går sammen. 1, 2, 3. Nu, du skal høre det og fokusere. Hvor kort er sidste nude? 1, 2, 3. 4. På 3. Silence. Stil. 1, 2, 3, 4. Undskyld. Så nu, vi spiller samme. Og bare spørg med det, ja? 1, 2, 3. Rigtig godt. Nu vi sætter hænder sammen. Først spiller jeg for dig. Ja. Nu jeg tæller til 4 og vi går sammen. 1, 2, 3. Undskyld. Jeg tæller til 3. Ja. Og vi går sammen. Fordi det er en optakt. Det betyder, vi starter lige nu fra den sidste slag. 1, 2, 3. Bom, biriba. Så god. 1, 2, 3. Så gode. Ja, på den måde. Skal vi gøre det sammen? Yes, lad os gøre det. 1, 2, 3. Skal vi gøre det sidste gang? Yes, rigtig godt. Jeg tæller til 3. Er I klar? Yes, så vi går. 1, 2, 3. 2. Super godt. Tak for i dag. High five. Og vi ses senere. Husk, når du kan spille det. Mange gange, du skal spille rigtig godt. Jeg har en link nede under, så vi spiller sammen.